Det, der har overrasket mig allermest ved universitetet, det er helt sikkert fællesskabet, der er. I hvert fald på teologistudiet er der et rigtig godt socialt fællesskab. Den store forskel fra at gå fra gymnasiet til universitetet er helt sikkert friheden. Du har ikke lige så mange skemalagte timer, som du har på gymnasiet. Du har ikke lige så mange forskellige fag. Det vil sige, at det er meget inden for interessefeltet, du vælger din uddannelse. Det er det, der betyder mest på længere sigt, ifølge mig.